Hvad er lineære funktioner? Lineære funktioner er en matematisk funktion, der følger en lineær sammenhæng. Det betyder i praksis, at deres graf følger en ret linje. Formen er typisk angivet som f af x er lige med ax plus b. Både a og b er to konstanter. A bestemmer hældningen på funktionens graf, mens b bestemmer, hvor på y-aksen den starter. Lad os tage et eksempel. Vi har to taxaer. Taxa 1 har et startgebyr på 0 kroner, men en takst på 20 kroner per kilometer. Taxa 2 har et startgebyr på 100 kroner, men en takst på 10 kroner per kilometer. Tegner vi disse to funktioner ind på en graf, kan vi se, at den mødes ved en pris på 200 kroner og ved antal kilometer ved 10 kilometer. Det vil sige, at turen kortere end 10 km er taxa 2 billigst, hvorimod taxa 1 er billigst, så frem turen er længere end 10 km.